Vi er Teach of Arts. Vi har en online undervisningsplatform, som tilbyder kurser og uddannelser inden for faget negle. Prøv at se. Det er altså en ret fin farve, det vil jeg sige. Og hvorfor har jeg ikke handsker på? Det er også for dårligt. Nå. Jeg tænker, at vi starter med den røde her. Men det er, altså, det er det der med de der store hjerter, ikke? Altså, det er bare dumt, ikke? Nå, jeg bruger den her del. Fordi at jeg synes, at hjertet, det må gerne have en forholdsvis okay form. Man kan jo også godt lave en hel masse små, men når der skal skygger og alt sådan noget i, man kan også godt lave små. Det er måske ikke. Der skal også skygger i og alt sådan noget. Dop den lige af. Jeg skal lige have den her over. Dub den lige af. Bare lige meget, meget lidt. Bare sådan så det er, at du har den hele vejen rundt på pinden. Og det er ikke sikkert, at du får det alligevel. Men, og så sætter vi den en lille smule skråt. Sådan. Vi laver en full on her. Ej, det blev rigtig dårligt, hva'? Nå, vi prøver lige igen. Prøv at ramme midten en gang til. Meget bedre. Og så sætter vi den jo en lille smule skråt. Jeg synes godt nok, den blev ikke meget rundet. Nu vil jeg også sætte den der. Oj. Jeg tror simpelthen ikke, jeg fik nok produkt på. Men godt er det. Man kunne også lave de der kirsebær der. De der små kirsebær, det mindede det der mig lige om de der hjertekirsebær. De er meget søde, faktisk. Faktisk meget søde. Nå, det var en swirly, jeg havde fat i her. Måske jeg bare skal tage swirlyen. God idé. Og lige at rense af. Prøv lige igen. Og den her, det er den, der er klippet rigtig dårligt til. Ikke at den er klippet dårligt til, den er sådan klippet skævt for, at man sådan bedre kan ramme. Men jeg bruger lige den lige nu. Det er det bare det grove arbejde. Kan I godt se? Yes, det kan I. Og skal vi jo lige huske, at den skal være sådan flækket. Broken. Det er nok mere det. Og så kunne man så også, man kunne jo faktisk lade det ene sådan være faldet ned. Altså. Sus, kommer du til DM bare kigger på? Jeg ved godt, du ikke deltager, men kommer du og kigger på? Agtigt. Det er ikke meget fint. Jeg blev den ikke lige rundet nok der. Vi runder også lidt den her, så det bliver sådan nogenlunde det samme. Ja! Okay. Ej, det bliver meget fint, hva'? Så hvis vi nu lige går ind, bare lige laver der, hvor vi nu kan. Og hvis vi skal have skygger på, så det er ikke sådan, så går vi lige ind og farver den op. Jeg ved slet ikke, om det er det her, du har tænkt, Sus. Eller altså, er det de der små tabletter, du egentlig har tænkt, de der små, der ligner sådan nogle slik-ting? Er det dem? Jeg synes faktisk, det er det. Allerede nu synes jeg faktisk, det er meget sødt, så det var faktisk en meget god idé. Men det kan jo godt være, det ikke var det, du tænkte. For jeg har nemlig set det, hvor det er sådan de der små lysrøde og blå tabletter, der sådan, hvor der står love på en, og så står der broken heart, og så er de sådan flækket nedad-agtigt. Hvad mener du så? Nej, bare et hjerte, der skal syes sammen. Ja, det skal det her. Eller det bliver det lige om lidt. Nu kommer det her lige ind. Fuld tid. Og det var halv tid, så vi tager den lige på fuld tid en gang. Det er hvad man faktisk kan. Det er skide smart. Det er virkelig sådan en dobbelt op. Denne her. Jeg skal lige have den her over. Kan man bare lige lægge. Nej, kom nu. Sådan der. Det gjorde jeg her den anden dag. Det gik lidt hurtigt. Og så lagde jeg den bare
Så den er faktisk rigtig mange ting, end bare en tipholder. Men jeg lagde den bare lige hurtigt. Normalt så har jeg jo denne her til lige at lægge det på. Men så, det gik bare lidt stærkt, og den var lige ved siden af. Og, ja. Det er faktisk rigtig smart, når den alligevel er inde i lampen jo. Så det er jo bare lige samle op. Den er skidesmart, den der. Jeg er så vild med den. Nå, vi skal have noget sort ud. Den er sikkert her alle sammen. Den er, nej, det var den ikke. Det gør ikke så meget, når det er sort, at det er rødt, der er i penslen. Men husk altid at rengøre den i en tør wipe. Så går vi ind og tager det sorte. Og det må ikke være for meget. Det skal virkelig være sådan tværet ud sort, fordi det er jo bare skygge. Fordi den sorte del, vi tager over, den skal jo være sortagtig, ikke? Så der skal ikke være meget på penslen. Vi er også i gang med din bestilling. Mega fedt! Hvad jeg sagde med DM? Nå, nej. Det var om du har tænkt dig at komme. Altså på selve messen. Jeg ved godt, du ikke deltager, men om du bare egentlig har tænkt dig at komme. Jeg tænker, det måske er lidt svært, når du næsten lige er blevet opereret. Men det var egentlig bare, det var faktisk bare det. Jeg synes godt nok, lyset er dårligt her. Jeg skal lige have lidt mere lys ned. Det kan godt være, der lige kommer lidt skygge, men jeg synes, jeg bliver blændet lidt. Jeg skal lige have det lagt. Og så helt op. Og wait a moment, fordi vi skal lige skifte pensel en gang. Jeg skal lige have, hvad det her det er blokken. Fedt. Så tager jeg blokken og kører oveni. Fordi sådan så der, så laver vi lige den der lille skygge på selve kanten. Men husk igen, den må ikke være for tydelig. Den skal være sådan helt. Nu har jeg jo ikke lavet det her før, jeg har jo ikke proof eller noget, men den skal sådan lige være på selve kanten, men stadig sådan helt utydelig. Kan I se? Altså jeg synes på videoen ser den faktisk rimelig mørk ud. Og det skal den ikke. Den skal være meget sådan faded. Fordi vi jo bagefter skal gå ind og sætte de der på. De der sytråde der, ikke? Så det skal være sådan. Ja, det er egentlig meget. Så kunne jeg godt tænke mig faktisk bare lige for at lave den lidt mere interessant. At vi lige får noget skygge hele vejen rundt. Altså nu det her, det er jo en meget hurtig skygge. Hvis det var, jeg skulle... hvis det for eksempel var til en karakter eller til et design, så ville jeg nok ikke bruge en sort som skygge. Men jeg synes faktisk, at... der skulle jeg lige tage bruge mine hænder. Jeg synes faktisk, at det passer rigtig godt til det her Broken Heart. At vi lige får det rundt i kanten, og så lige retter det til selvfølgelig bagefter. Hvorfor gør den det der? Det er meget irriterende, det der den laver lige nu. Sådan. Og så retter vi lidt til. Det er som om, der lige er noget af den, der ikke lige er hærdet. Typisk. Og retter til. Og så kan vi gå ind med highlights bagefter. Jeg gav den et minut. Jeg tror ikke, jeg har sat den rigtigt i lampen. Nå. Den er fin indtil nu. Nej, jeg har lidt brug for at trække mig fra det. Og ja, så er der også operationen. Ja, jeg kan sagtens forstå det. Jeg deltager heller ikke, men jeg er ikke helt sikker på, om jeg kommer derhen. Men samtidig med, hvis jeg kommer derhen, så er det jo også altså, sådan at støtte det. Men jeg overvejede, eller nogen i gruppen kom med den idé, at vi kunne lave sådan et meet-up der. Og det synes jeg egentlig lød meget hyggeligt. Jeg trækker lige lidt mere sort. Nu skal jeg lige have den på her. Jeg skal lige nogle steder have den lidt
Og så herovre. Og igen, den må jo ikke være for... Vi skal altså lige ind og have nogle skygger. Og så tegner vi dem lige. Bare sådan, så der kommer lidt. Og vi kan også lave skygger på det andet, sådan, så det faktisk ligner, at det sådan står op-agtigt. Det kan vi lige gå ind og gøre. Det er jo bare idéer, jeg får. Sådan. Altså selve hjertet, det er jo Suses idé, ikke? Hvis det ser meget mørkt ud på skærmen, det er det altså ikke rigtigt. Men ja, det er jo Suses idé, men jeg tænker sådan, det er måske... Men det man kunne. Nu vil jeg ikke have noget rød i penslen. Jeg har en lille smule rød, og jeg ved ikke lige, hvorfor den ikke er hærdet hjerte. Det kan være, at jeg skal til at have en ny lampe. Men man kunne gøre det sådan, så at man meget, meget tydeligt kunne se, at hjertet det sådan hopper. Jeg skal lige have den over. Ej, det er sødt, hva'? Ej, det er mega sødt. Det skal måske være lidt mere... Nu sidder jeg også bare helt for mig selv her. Og tænker, så skal vi lige have noget lidt mere mørkt. Er det cute, eller? Skal vi det? Det kan også godt komme lidt. Ej, nu går det også bare. Det kan godt være, det ender helt galt, det her. Ja, det er ret fint. Det er rigtig godt. Nu vil jeg bare bruge handsken lige nu, faktisk. Men bliver det for meget? Det kan godt være, at jeg bare lige skal lige hurtigt. Bare lige. Ikke? Nu har vi lidt. Jamen, jeg tror også, den kommer for højt op. Sådan. Og her, der skal den lige. Ja. Man kan altid sidde og rette, vil jeg bare lige sige. Altid. Nogle gange mere end andre. Kommer helt lidt an på, hvad det er, man laver. Ej, den ser altså noget mørk ud på skærmen. Den er altså slet ikke så mørk, det er i virkeligheden. Så ind med den. Kommer du til Sverige så? Nej, ved du hvad, Sus? Jeg ville faktisk også have ringet til dig og sagt det. Men der er langt fra tanke til handling, ikke? Jeg er slet ikke kommet i gang, og jeg synes sgu også, det er et lidt ærgerligt tema. Altså, det er jo et fedt tema, men jeg har jo fandme lige lavet det. Altså, jeg har jo lige lavet de der drag queens der, ikke? Og så skulle tage i gang med et projekt igen med 10 negle. Ja, jeg ved det godt. Rikke, hun ved det godt. Jeg har allerede snakket med hende om det. Jeg synes bare, skulle i gang med det, ikke? Jeg har lige lavet det. Og det er bare, ja. Er du ved at være færdig med dit? Jeg havde engang nogle rosenpinde. Jeg ved ikke lige, hvor de blev af. Men nu går vi lige ind og tager de her i stedet for, fordi jeg skal bruge noget hvid. Kommer der lidt meget hernede. Og ej, det var da utroligt. Og en lille klat rød. Og så prøver jeg lige at blande det her sammen. Og lidt mere rød. Ellers så bliver det sådan lyserødt-agtigt. Vi tager lige lidt mere rød, men ikke for meget. Den skal bare være lidt lysere. Det er måske stadig for lyst.
Så lidt mere. I kan slet ikke se, hvad det er, jeg laver, kan I vel? Nej, sådan der. Så synes jeg, den er ved at være der. Det er sådan lidt, det skal jo passe det hele, ikke? Og der. Så går vi lige ind og lægger min pensel derover. Og der tager jeg lige noget af den her. Fordi at nu når vi har lavet skyggerne, ikke også? Det er rigtig flot, ikke? Så går jeg lige ind og synes, at vi lige skal have noget highlights her, ikke? Ej, det bliver sgu da rigtig fint, det der. Jeg skal bare lige have noget af det her farve ud af penslen. Det er det der med lige at se det for sig. Og så fortsætte med det, man tænkte. Så lige fade det ind i den mørke, som vi allerede har lavet. Og det giver bare et eller andet lækkert. Og det er også fordi, det er så svært bare at lave. Altså, bare lave noget. Ikke? Så tager vi lige noget rigtig rød lige og smider ind. Så duber det ind. Og så skal vi jo stadigvæk have skyggen. Tjek det lige en gang, var. Hvad siger I så? Vi lagde den helt rigtige highlight, og så samme gør vi hernede. Vi kører den op. Lige i midten af det hele. Der kommer der i hvert fald helt 100 noget dybde i det her hjerte. Det er helt sikkert. Ej, okay. Fedt. Ind med den. Og så skal vi bare lige have noget highlight. Det tager vi. Måske, nej. Nu skal jeg lige slå koldt vand i blodet, fordi nu smider vi noget mat på en gang. Og så tager vi, hej Silla, så tager vi highlight på, eller så lægger vi de sorte, så highlight, og så, ja, så highlighten bliver til sidst, ja. Ja, det bliver nok ikke helt, som du havde forestillet dig, Sus, men nu bliver det vores egen version, ikke? Så tager vi lige en matter. Det sidder lidt dutter. Der er et eller andet der, sådan. Hvorfor har jeg ikke også handsker på? Det er for latterligt. Smukke pige. Jeg var faktisk lige ved i gang med at lave det design, vi snakkede om her den anden dag. Men så kom jeg i tanke om, at nej, det er ikke min idé jo. Den kommer kun som en idé, fordi at nogle andre har vist mig det. Altså dig. Du havde. Så finder vi lige den sorte. Black, where are you? Hvor har jeg gjort den sorte? Der. Jeg har lige brugt den jo. Hej Sanne. Ej, den er ikke færdig endnu, lampen. Så. Ind med den. Ej, prøv nu lige at... Ej, okay. Læste du kommentaren? Nej, jeg nåede det ikke, tror jeg. Jeg bladrer lige op, hvis jeg kan. Det er fordi, nogle gange så går den ud af det. Jeg skulle lige se Rikke Hannes på live. Ej, er det samtidig? Ej, hvor ærgerligt. Ej, okay, fedt. Ind med den. Ej, prøv nu lige at... Ej, okay. Læste du kommentaren? Nej, jeg nåede det ikke, tror jeg. Det er fordi, nogle gange så går den ud af det. Jeg skulle lige se Rikke Hannes på live. Ej, er det samtidig? Ej, hvor ærgerligt. Ej,
Ja, det ene er tæt på. Ja, jeg skulle lige ind og forstå den. Lige hurtigt. Man glemmer lidt hurtigt, hvad det er, at man egentlig lige har snakket om nogle gange. Men ja. Altså for mig der er det mest det, faktisk. Jeg skal lige bruge en anden pensel, det skal ikke være den her. Når jeg skal lave de der system. Oj. Det bliver den helt lille her. Hej Mia, hej Rikke, hej Anniken. Nu skal jeg virkelig, ikke? Altså lige være opmærksom her, fordi hvordan fanden er det sytråd, de... Men er det ikke bare... Altså, ej, I må lige rette mig. En sytråd, er det ikke bare sådan den der? Eller hvad? Er der et eller andet? Eller er det sådan... Gør man sådan den der? Ej, hvordan gør man, når det er... Eller er det sådan skråstreg på den der måde? Ej, nu bliver jeg helt i tvivl. Streger over. Ja, okay, bare streger over. Det gør vi. Så vi starter her. Ja, ja. Nu skal jeg sgu gøre dem lidt skæve. Eller mindre. Ej, ved I hvad? Wait a moment. Eller jeg gør dem lidt mindre, lidt længere. Jeg tror faktisk, at det vil være bedre. Ja, man. Det taler til mig. Det kan jeg mærke. Og så lidt skævt. Vi laver dem lidt skæve. Nej, det dur ikke. Nej, det dur ikke. Ej, puha. Tyk eller tynd? Skriv. Tyk eller tynd? Jeg tror, at jeg gør det på en anden måde. Der. Og der. Og det bliver altså skråt, sådan lidt i hvert fald. Tyk, hvis der skal highlight over, ja. Ja, lige præcis. Og så samler vi den lige her. Ja, man. Det var det, jeg lige har gjort herne. Mega fedt. Hvad har jeg lige gjort? Ja, hvor det er, jeg sådan tænker at gøre prik, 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 prik og streg, streg og streg. Det kan godt være, at prikkerne faktisk skal være lidt større så, faktisk, fordi hvis stregerne også skal på, og der også skal highlights, ikke? Wow, nu kommer vi ud i et helt stort projekt, det kan I godt høre, ikke? Måske de bliver for store med den der. Nej, måske ikke. Det er også, men det er jo også et lille hjerte. Ej, det kan jeg sagtens. Jeg kan sagtens lave streger, der er så små der. Ej, jeg har I hørt en loppegø, ikke? Men det er også det der, når det ikke er planlagt, ikke? Prøv nu at se her. Går vi lige ind og laver stregerne. Nu laver vi sådan lidt, sådan, så man stadig kan se prikkerne. Der. Og lidt skæve må de altså gerne være. Uanset om det er med vilje eller ikke. Men er det ikke sådan mere snørbånd nu? Er det fint? Nu kunne ikke se den. Nej, den var... Hej Maja. Nej, den var også langt væk. Den var langt væk, jo.
Nå. Så. Skal vi lige have nogle lights på. Jeg gider altså ikke at sidde og fumle med det her mere. Det er for meget. Altså, jeg anbefaler til hver en tid handsker. Til hver en tid. Do it. Jeg er lige med på en lytter, for jeg har madpakker og 2 piger, der er ved at være færdige i baden. Juhu! Jamen, det er helt okay. De er så fede, de nye ting, I har fået lavet, som tipholder, telefonholder, pensler med mere. Jamen, jeg er så glad for det. Jamen, det er så sygt. Jeg er så glad for det. Helt vildt. Det er jo mynte og motorcykel, men så bare vent. Der kommer noget, der er... Ja, det kommer til at sparke og spille og alle de andre ting. Det bliver fedt. Kommer snart. Nå, så laver vi lige nogle lights her. Meget, meget, meget små og tætte. Uden at være for tætte. Er det der? Mangler lige en lille smule på den nederste. Så. Lige hurtigt. Ind med den. Det kan jeg virkelig godt forstå. De er så mega fede. Ja, man. Ja, det er de. Det er også sjovt, at vores uge lige passer til sådan noget, ikke? Det var altså ikke planlagt, da det var. Det var dem selv. Jeg love it. Also me. Det var jo... De lavede dem jo bare. Det var mega... De er så søde. Mynte og motorcykel. Og de var her jo i lørdags. Det var simpelthen så rart. Så fantastisk. Og vi hyggede os, det kan jeg godt sige. Jeg fik faktisk passet mine børn. For jeg tænkte, skal jeg være med at hygge mig? Er der svært, jeg skal hygge mig, mand. Og så laver vi lige... Skal vi ikke gøre det? Med sådan en lille highlight her. Sådan en hjerte. Er det ikke? Hvordan er det, man gør det? Det er sådan den her. Og den fik der også hele vejen rundt, den her. Og det bliver fint. Og hvis vi så lige laver denne her, der lige og kører op, så bliver det sådan lidt cartoon-agtigt. Ikke? Så vi mangler selvfølgelig den sorte kant, for det bliver sådan helt cartoon. Ja. Fandt vores 3D-ugle, vi lavede på live den anden dag. Ej, jeg har også gemt mine. Det var så hyggeligt, det var det bare. Jeg nød det virkelig. Fandt ud af, at jeg havde rigtig, rigtig mange ting til fælles med dig. Og hendes skønne mand har også lavet enhjørning, tipholder, nailfilmeskot, nøglering med vores logo. De er så mega skønne. Ja, men de er så kreative. Altså, de er så kreative. Hvad den mand, han ikke kan, han kan bare trylle, du. Den er også rigtig sød, den tipholder, du sidder med. Ja, men jeg er virkelig, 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 virkelig vild med den. Altså virkelig, og den er jo ergonomisk. Og det tror jeg faktisk ikke, der er tænkt på fra starten af. Fordi den er jo simpelthen så ergonomisk, at hvis man lige holder den rigtigt, ikke? Og lige gør det. Nu er jeg jo vant til, jeg er jo helt naturligt vant til at holde min tip, sådan den her, ikke? Men magneten, den er så stærk, at du skal have en finger på her, så skal du have en tommel der, og så hvilken finger du nu plejer herunder, lillefinger. Og så er den jo, den er jo genial, den er jo helt ergonomisk sat til dine fingre, sådan, så der du ikke udvikler karpaltunnelsyndrom eller andre ting, ikke? Men det tror jeg ikke, der er tænkt på i det, den er blevet lavet. Og udover det, så her den anden dag, jeg ved ikke, hvor mange dage det er siden, det er måske et par dage siden, ikke? Så satte jeg faktisk, jeg var i gang med et design, og så plejer jeg jo at have den anden der, og så lagde jeg altså bare lige, og ved du hvad, det er sjovt, ikke? Jeg lagde den, jeg tror jeg går ud for strøm lige om lidt. Lige et øjeblik, venner. Jeg tror jeg render for strøm.
komme oven, inden den går ud. Det gør den sikkert. Lige med det. Sådan der. Og det fede var, at jeg plejer at have den her krone her, som min tipholder, ikke? Og der ligger den jo bare sådan der, ikke? Og så sad jeg med den her, og det skulle gå lidt hurtigt, så jeg lagde bare min pensel, og så satte den bare. Altså sådan, det er ikke en tipholder. Jeg plejer ikke at have den her dims bagpå. Den her plejer faktisk ikke at bagpå, fordi de her light elegance pensler, der sidder det bare ikke ordentligt fast. Den plejer at falde af. Det ved Sus alt om, er jeg sikker på. Men jeg lagde den bare, og så satte den bare, på grund af magneten, og så det her, der er i magnet der, ikke? Så det var mega fedt. Så tænkte jeg bare, gud, det er både en tipholder, men det er fandme også en penselholder, når det er, at jeg... Ja. Jeg har lige bestilt både af Toa og Unicorn. Jeg skal så meget have den. Jamen, den er også bare så fed. Er det også nogle, I sælger, og til hvilken pris? Jamen det er ikke mig, der sælger dem. Det er Mønter Motorcykel, der gør. Sælger I også de tipholdere, til hvilken pris, hvis jeg må spørge? Ja, de sælger også dem her. Det gør de. Og de koster 50 kroner stykket. Men man får også den her lyserøde dims med. Og det geniale ved den her lyserøde dims, det er, nu har jeg proppet elefantsnot på, og det er jo ikke så fedt mere, det er jo ikke så pisse fedt mere, vel? Men de der press-on klisterdimser, de holder altså rigtig godt ved det her, fordi det sådan er, hvis I kender de her gamle tipholder, så er de jo møgglatte. Og det der klister, det falder ret ofte af, og om ikke andet, så hiver det her guld eller sølv med sig. Hvor på dem her, de er hele vejen igennem lyserød, de kan ikke hive det her med sig, så når du sætter dem på og skal have dem af igen, det der press-on jelly press-on klistermærker, så bliver den ved med at holde sin farve. Det er lige meget, hvad du gør. Selv hvis du begynder at file i den, fordi du måske har fået noget lak på eller et eller andet, så bliver den ved med at være lyserød. Den ændrer ikke farve, den ruster ikke, den gør ikke nogen af de der ting. Men dem får man også med. Jeg ved ikke, hvorfor der ikke bliver svaret. Det kan være, at hun lige laver noget. Men jeg håber, det var det her, du tænkte på, Sus. Faktisk. Bare sådan lidt. Det der er meget sødt, ikke? Og nu kan I se, hvor lyst det faktisk var. Det så mørkt ud før. Men nu er det sådan helt lyst. Mega godt. Og den skulle nok have været lidt mørkere her. Der skulle nok have været lidt mere mørke her. Sådan, så det, og det sådan fader ud-agtigt, ikke? Er der en eller to topper til? Tipper? Eller de her? Dem her? De er mega sødt. Jeg tror der er, jeg ved i hvert fald der er en til. Jeg ved ikke hvor mange. Undskyld, var lige væk 2 sek. Altså jeg ved man får sådan nogle her med. Jeg ved ikke hvor mange. Så, men det var altså sådan den her det blev. Jeg håber det var lidt det Susa mente, men altså ja. Fem styk til 50 kroner. Ja, altså man får en af den her, og 5 af de her. Og de er altså geniale. Meget stærk magnet. Find os på www.toa.dk og glem ikke at subscribe down below for meget mere.